Radikale Venstre, vi tager hånd om Danmark. Vi har 4 mærkesager: uddannelse, EU, udlænding og økonomi. Uddannelsen. På det radikale Venstre mener vi, at vi skal sikre fremtiden for danske skoleelever, blandt andet ved at sikre praktikpladser til alle, hvis der blandt andet inden for det offentlige eller ude i private. Vi mener, at der skal være flere mere veluddannede lærere og pædagoger, klar til at håndtere situationer med svagere elever, for at sikre, at alle elever, når de går ud af 9. klasse, skal både læse og regne. Vi vil lægge vægt på fleksible uddannelser, så der er plads til alle, både hvis du har lyst til at gå i skole, eller hvis du har lyst til at komme ud og arbejde. Vi vil have et internationalt universitetsmiljø, hvor det er nemmere at kunne komme fra udlandet og uddanne sig selv i Danmark. Eller er det lettere for en dansk studerende at tage ud i et andet land og studere videre. Krone til euro. Radikale Venstre vil have euroen i stedet for kronen, for at skabe et mere dynamisk og godt samarbejde mellem landene i EU. Udover det mener vi, at euroen vil være lettere at handle med, som for eksempel Tyskland, England og andre lande. Hvorfor mere EU? Vi vil være fuldt ud medlem af EU for at sikre Danmarks fremtid i medgang og modgang og sikre den økonomiske vækst. Samarbejde i EU. Vi vil have mere samarbejde for at sikre lighed landene imellem og mere indflydelse i EU-politik. Flygtningepolitik. Vi vægter på ens flygtningepolitik i EU for at gøre det nemmere at blive statsborger i Europa. Udlændinge. Ny udlændingepolitik. Altså Danmark har brug for en ny udlændingepolitik, men stopper for tvangs- og proformægteskab. En udlændingepolitik og integration bliver styrket og fremmet af politik. Man skal kunne arbejde med det arbejde, man er kvalificeret indenfor, og det arbejde, man gerne vil have. Udlændinge skal have ret til at bosætte sig i Danmark, hvis de bliver integreret. Vi så Danmark skal betragte dem som en ressource for os. Det skal være lettere for en dansker og udlænding at gifte sig og bo sammen i Danmark. Staten skal ikke blande sig i, hvem man gifter sig med. Det er ikke frie menneskerettigheder. De skal kunne forsørge sig selv, og ansøgerne skal lære dansk med det samme. Tvangsægteskab skal ikke være lovligt i Danmark. Danske myndigheder skal indlede tæt samarbejde med de myndigheder i de lande, hvor tvangsægteskaber er mest udbredt. Udlændinge, der søger om asyl. I den tid, hvor asylansøgere venter på, at deres sag bliver afgjort, skal de kunne integreres i samfundet. Der skal være en lov på, hvor længe de må være i centrene. Vi foreslår maks et halvt år. De mennesker, der får afslag, skal kunne klage. Asylbørn, der er traumatiseret, skal have et retskrav på psykologbistand. Der skal ikke gå så lang tid med, at denne sag bliver afgjort. Vi her i det radikale Venstre tror på en genopbygningsplan, der skal være færdig inden 2020. I den genopbygningsplan har vi 6 klare mål. Vi vil lukke hullet i statsfinanserne, så utrygheden og den fremtidige finansiering skal undgås. Nice. Statsgælden skal under kontrol, så renteudgifterne ikke skaber problemer for de fremtidige generationer. Det vil vi gøre med, at bruttogælden i 2020 højst udgør 25% af BNP. Der skal sikres midler til en løbende forbedring af velfærden, og det vil vi gøre ved væksten i de offentlige serviceudgifter skal omkring 1,3% årligt. Vi skal også have økonomien til at vokse, så vi skaber bedre muligheder for alle. Altså vil have væksten i økonomien til at være på mindst 2,6% i de kommende år. Nice. Der skal også foretages reelle økonomiske prioriteringer til fordel for de sårbare og udsatte i samfundet. Altså skal der skabes plads i økonomien til finansiering på 4 milliarder kroner til Social 2015-plan. Udover at skabe flere midler til de sårbare og udsatte i samfundet, skal de også have bedre forhold.
De sociale udsatte skal have bedre forhold i samfundet. Altså skal der være forpligtende sociale modsætninger på linje med de økonomiske. Faktisk nice. Ideologien. Vi vil arbejde for, at samfundet bliver et fællesskab med plads til og brug for alle. Faktisk nice. I dette stykke træder socialismen frem. Det radikale venstre tror på det frie og ansvarlige menneske, der virker i samhørighed med andre mennesker. I dette stykke kommer det liberalistiske frem i partiet. Det radikale venstre vil arbejde for velfærdssamfundet og imod den sociale udstødelse. I dette stykke der fremgår det meget, hvad det radikale venstre går ind for, og er meget socialistisk. Det radikale venstre ønsker et samfund med frihed og tro, tænke og handle. Og det er selve definitionen af liberalisme. Og ud fra dette kan vi konkludere, at Radikale Venstre er et socialliberalistisk parti. I skal vælge os, fordi vi vil sikre jer en bedre og ny udlændingepolitik. Vi vil sikre jer en bedre og nemmere fremtid for de studerende, og vi vil sikre, at Danmark får verdens bedste infrastruktur, hvor ingen bliver glemt i hverken skolerne eller samfundet som helhed. Vi vil indføre euroen i Danmark og derved skabe økonomisk vækst og et langt nemmere tilgang til handel med andre lande. Vi vil gøre det lettere for udlændinge at integrere sig, og folk på asylcentre sager skal langt hurtigere behandles. Og de skal lære dansk fra den dag, de ankommer i landet. Vi vil sikre en langt bedre hjælp til udsatte og arbejdsløse i Danmark, og vi ønsker efterlønnen afviklet over 10 år. Vi vil sænke skatten på arbejdet og på forurening. De radikale venstre, vi tager hånd om Danmark. Det radikale venstre er i højere grad moderne indrettet, da partiet er medlem af masser af moderne mediesider, såsom YouTube, Flickr, Facebook og Twitter. Og for ikke at nævne en stor hjemmeside, hvor man kan finde alt nyt fra det. Partiet har i en højere grad formået at gøre danskernes horisont større ved at lægge videoer ud på YouTube, som giver et langt bedre indblik i, hvad partiet foretager sig med. Hvad der sker af nyt i partiet, og ikke mindst giver det mange flere levende billeder og perspektiver på, hvordan politikerne i partiet er personligt. Facebook. Deres konto er ikke så effektiv, som man skulle tro. Deres Facebook-konto går ikke så meget på personlige holdninger, mere på Som sagt er der intet personligt på deres Facebook-side, bare kedelige nyheder hele tiden. Men det er her, at Twitter skiller sig ud. Den er mere personlig og svarer ofte direkte på, hvad folk spørger dem om. Men alligevel får man ikke det indtryk, at politiet stopper den. Menneskernes side, hvilket ellers er en stor skam, da disse medier giver god mulighed for lige netop det her. Det sidste online værktøj, de bruger, er hjemmesiden Flickr, som er en hjemmeside, hvorpå man kan lægge billeder ind og skrive kommentarer til. Dette kan være en yderst stort værktøj, men som deres Facebook- og Twitter-kontorer formår de heller ikke at bruge dette værktøj fuldt ud, som det kan bruges. Hvad de radikale venstre kunne forbedre med deres online-værktøj, er at gøre den mere personlige. Godt nok fungerer de præcis som de skal, nemlig med at give et større indblik i, hvad partiet arbejder med og imod, men det formår ikke at udnytte det, at de hver især kan formå at give et indblik i, hvordan det er, som personerne i partiet er. Radikale Venstre. Vi tager hånd om Danmark.